Hej, har du lyst til at præsentere dig selv? Ja, jeg hedder Henning. Jeg bor ude på Helgenæs. Jeg er selvstændig erhvervsdrivende. Okay. Hvordan hørte du første gang om Djursland Online? Det gjorde jeg til lokal fællesspisning herude på Helgenæs, hvor Henrik Friis han holdt et oplæg omkring bredbåndspuljen. Okay, hvornår besluttede du dig for at blive bredbåndsambassadør, og hvorfor? Jamen, det gjorde jeg i forbindelse med Mols i udvikling, hvor vi nedsatte en IT-gruppe på Helgenæs for at få hurtigere og bedre bredbånd ud på øen. Okay. Hvorfor mener du, det er nødvendigt med hurtigere bredbånd? Jamen, fordi for det første så det eksisterende, det bliver aldrig anderledes. Man kan ikke trække mere ud af det. Øh, og det vil kunne give nogle hjemmearbejdspladser, hvis vi får noget hurtigere bredbånd, og selvfølgelig får folk hurtigere internet, og de kan få tv i forbindelse med noget hurtigere bredbånd. Okay. Har du en opfordring til folk derhjemme, så? Ja, de skulle melde sig som bredbåndsambassadører, og så kæmpe for hurtigere bredbånd i deres område. Tusind tak skal du have.